Den 2. november 2020 er en dag, vi er utrolig stolte over i Experian. For den dag fylder vores danske kreditbureau 150 år. Det vil sige, at vi i 150 år har hjulpet danske virksomheder med at kreditvurdere, og det er en milepæl i Experians historie. Jeg hørte her for nylig et eksempel på, at købmandsstanden under krigen havde sagt nej til den tyske besættelsesmagt til at udlevere navne på virksomheder, hvor der var jødiske navne i bestyrelsen og i ledelsen. Og sådan noget, det får mig til at føle mig stolt af at være her. Fordi det siger noget om, hvor vi var dengang, men det siger bestemt også noget om, hvor vi er i dag. Jeg startede jo 1. september 1995, og der var jeg nummer 45 på listen af medarbejdere. Det var en lille butik dengang. Alle kendte alle, og vi kom sammen stort set privat. Det kæmpe spring skete i 2003, da Experian overtog det hele. Der var der lige pludselig 17.000 kollegaer, og det var en helt ny verden, der åbnede sig. Mange udfordringer med langt flere muligheder for at lære og udvikle sig, og jeg fik nogle fantastiske kollegaer rundt omkring i verden på det eller andet tidspunkt. Og så siger min direktør, jamen jeg har en gut, jeg kan hjælpe dig, og så sendte han mig over og sludre med Mogens Riber over i Silkeborg. Og jeg kiggede på det her, for jeg anede altså ikke, hvad Ribers kreditinformation var for noget. Jeg har aldrig hørt om det. Men jeg kiggede lidt på, hvad det var, de lavede, og så kunne jeg sige, jamen for delen da, det er jo ikke andet end telefonbøger. Det er bare nogle andre ting der i. Det er en liste over dårlige betalere, sorteret på navn og adresse. Det gik jeg hjem og fortalte min direktør, og han sagde, hvis det bare er det, så lad os kigge lidt mere på det. Og det endte så altså med, at vi købte virksomheden, og det var altså starten på det, der blev til RKI. Og vi ved jo faktisk, de fleste også i hvert fald, hvad det er blevet til i dag. Jeg synes, det var spændende, fordi jeg var med fra, du skriver i en stor bog, til vi fik, hvor jeg lavede regninger med karbonpapir, bogførte det, og til at man fik tekstbehandlingsmaskiner, og så man endelig fik EDB. Det var stort, da jeg fik dronningens fortjenstmedalje. Det synes jeg er lidt vildt. Jeg startede med at sidde her i kun, det hed så journalen dengang, indenbys, journalen udenbys, advokatforsendelsen, advokatbesvarelsen, når de kom retur, jeg skulle levere den, og udlandet, den der over her. Jeg havde jo sagt til mig selv, at jeg ville aldrig sidde på kontor, og det endte jeg så med i 40 år. Det, der gør Experian til en unik arbejdsplads, det er kollegaerne. Det er det samvær, der er, og det sociale, der er. Men det er lige så meget den ærekærhed, der er omkring data, og den sikkerhed, at vi bliver nødt til at have omkring den data, at vi formidler for vores kunder. Experian har været en fantastisk arbejdsplads, fordi at jeg altid har følt, at der har været plads til mig og det, jeg gerne ville. Det har været utrolig varierende. Data er hjertet i alt, hvad vi gør, fordi data er fundamentet for at træffe beslutninger. Og jo mere data du har, jo bedre beslutninger træffer du. Og derfor er alt, hvad vi laver, egentlig funderet omkring, hvor meget data vi kan samle ind, så vi kan hjælpe alle med at træffe de rigtige beslutninger. Fra jeg startede i Experian til nu, verden er blevet, jeg vil ikke sige kompliceret, men jeg vil mere vente om at sige, at verden var mere simpel dengang. I takt med både den stigende datamængde og de regler, der har været, der er der en udvikling, hvor der er en langt større krav til datakvalitet, men absolut også til gennemsigtighed. Det betyder meget, og det er jo naturligt i kernen af det, som Experian laver. Vi skal passe på data, men vi skal også sørge for, at der er adgang til dem. Vi er utrolig stolte over vores 150 års jubilæum som kreditbureau i Danmark, men vi glæder os lige så meget til fremadrettet at være en del af den ansvarlige långivning i det danske samfund.